Du skal nu til at se en test af Kubotas M7-serie. Inden du giver dig i kast med det, så vil jeg lige fortælle, at der har været lidt tekniske udfordringer med mit lydsystem. Derfor så har jeg valgt at tage lyden direkte fra GoPro-kameraen, der hænger i forruden af traktoren. Det kan dog desværre godt give lidt rumklang og give lidt en forkert oplevelse af, hvordan lydniveauet rent faktisk var i Kubotas M7-serie, fordi lydniveauet det var faktisk acceptabelt, selvom det godt kan lyde lidt anderledes i filmen. Så nu ved du det. Også hvis der er lidt udfald på lyden, så er det simpelthen fordi, at der har været nogle udfordringer med mikrofonen. God fornøjelse med testen af Kubota M7. I denne udgave af Agri Tech Test er vi i marken med orangehold. Vi er afsted med topmodellen i Kubotas landbrugstraktorprogram. Og det vi skal finde ud af den her test, det er om Kubota er et værdigt eller et alternativt valg, når vi taler traktor med trinløs transmission. Fordi når vi siger trinløs transmission, så er det de færreste, der tænker på Kubota som mulighed. Men ikke desto mindre, så er M7-serien, som vi er afsted med her, det kan fås med trinløs transmission. Topmodellen, det er 173, og det er den, vi er afsted med i den her test. Det bliver et super spændende bekendtskab, og inden du tænker, Kubota, den film tror jeg ikke, vi gider se i morgen. Så synes jeg faktisk, at vi skal prøve at give det en chance, fordi der er faktisk nogle ret gode, lækre detaljer her i M7-serien fra Kubota. Der er selvfølgelig også nogle ting, der kan blive bedre. Sådan er det jo altid. Det bliver på mange måder en rigtig spændende test, den her af Kubotas topmodel. Det hele sker efter en kort reklamepause. Vi ses lige om lidt. Velkommen tilbage fra reklamepausen, og velkommen tilbage her til det orange hold i marken. Det er et orange aspekt, vi kommer afsted med. Foruden den nye M7'er her, ja, så har vi en ret ny 3 meter Kubota Hav spændt efter traktoren. Det er sådan, at M7-serien den strækkes over 3 forskellige modeller. Fra 130 og så op til 170. 130'eren, den har sjovt nok 130 hestekræfter, så er der 150'eren, 150 hestekræfter, og så er der 170'eren her med 170 hestekræfter. Faktisk også booster til 175 hestekræfter. Det er en 4-cylindret traktor. Motoren den leveres fra Kubota. Det er en 6,1 liters. Transmissionen det kommer fra ZF, og forakslen ja, det kommer fra Dana. Så traktoren vi er stadig med her, det er en europæisk traktor. Det er faktisk også en traktor, der er bygget i Japan. Den er bygget i Frankrig på Kubotas fabrik i Dunkirk. Og man har taget det bedste fra de forskellige producenter, europæiske producenter, og sammensat det i traktoren her. Og det kan man godt mærke. Det er en anden traktor, den her, end de øvrige traktorer fra Kubota, og det er både godt, og det er også skidt. Kubota M7-serien, den leveres i forskellige udstyrsvarianter. Der er en standard, og så er der en premium. Og det er en premium, vi er afsted med her. Det er en premium, når det er en trinløs transmission, men man kan også få en premium med en powershift transmission. Det der er forskel på en standard og en premium, ja, det er, at standarden den leveres udelukkende med en powershift transmission, mens premium, der kan vælge powershift eller trinløs. Og så er det sådan, at i premium her, der har vi elektriske ventiler til hydraulikken, mens vi i standarden har mekaniske hydraulikventiler. Det er sådan set den største forskel. Og M7-serien her, der er Kubota kommet til den 3. generation. Det er derfor, den hedder M773. 3-tallet, det står for den 3. generation. Og i den 3. generation, der har vi fået væsentlige opdateringer til førerkomforten. Det drejer sig om hydraulikventilerne her på højre armlæn, vi selv kan kaste rundt med, som vi ønsker det. Altså vi kan selv bestemme, hvilke knapper der skal bruges til hvilke udtag. Det er ret vildt. Det er jo sådan nogle funktioner, vi som regel ser i nogle mærker af en lidt anden kaliber på det europæiske traktormarked. Men det er altså kommet her i M7, den 3. generation, så er der også kommet mere arbejdslys på. Og det må jeg sige, det kan jeg mærke. Som vi ser på billederne her, så kørte jeg i går aftes efter mørkets frembrud. Og der var altså et overraskende godt lys på Kubota-traktoren. Jeg er positivt overrasket over de her arbejdslamper. Har så meget magt, som de har her på M7'eren. Det er en fornøjelse. For det er jo sådan med arbejdslys, at man kan aldrig få for meget arbejdslys.
Så er der kommet nogle opdateringer i transmissionen, som gør, at det skal opleves mere kvik. Og det kan vi så godt starte den test her, fordi jeg synes virkelig, at samspil mellem motor og transmission gør det uhyre godt. Vi kører lidt på tværs af såretning her og møder samtidig nogle sprøjtespor, og man kan tydeligt mærke, når vi møder et sprøjtespor. Nu kan vi lige prøve at køre over et sprøjtespor her. For der kommer samspil mellem motor og transmission virkelig på en prøve. Vi prøver lige at køre over et sprøjtespor her, så kan I prøve at se, hvad jeg mener. Vi kan også mærke her i enden, hvor vi rammer et sprøjtespor. Nej, vi skal ikke se tydeligt her. Vi kører lige herover. Så skal I lige prøve at se det her. Jeg kan starte med at sige, at transmissionen kommer fra tysk ZF. Det betyder blandt andet, at vi ikke har noget gruppeskift i transmissionen. Altså der er ikke noget vej og noget mark i det. Det er fra 0 til topfart med pedal. Fra 0 til 50 km/t står der terminalen. Men her i Danmark, der bliver begrænset til 40. Prøv at se her. Så kan vi lige havne ned i et sprøjtespor her. I kan godt mærke, det er lige ved traktoren ned at dø, og nu kan vi til med os op ad bakke. I kan godt mærke, at den arbejder virkelig for det, men transmissionen sørger altså for at holde traktoren kørende hele tiden. Og det er ikke sådan, man føler, at nu er det lige var galt. Nej. Det sørger altså for at få vinklet transmissionen ned, sådan at motoren hele tiden arbejder lige på momentet. Og det er jo fantastisk, at man kan tage en motor og så en tysk ZF-transmission, og så få det til at arbejde sammen. Og det må man virkelig sige, at det er lykkedes for Kubota her i hjemmesyven. Det er der slet ingen tvivl om. Kommer der væsentligt mere luft til traktoren, kommer nemt op på bakken igen her. Det fungerer altså lejende let, den her trinløs transmission i M7-serien. Og så er den også nem at sætte op og få til at køre. Det vender vi tilbage til, når vi gennemgår terminalen her for den højre armlæn lidt senere. Jeg tænker, at når vi kommer til enden hernede, så prøver vi lige at standse traktoren, og så kan vi lige prøve at gennemgå kabinen og gennemgå de her tekniske løsninger, vi kan bruge til i kabinen. Men inden vi lige kommer til det, så skal jeg måske lige prøve at fortælle lidt om nogle af de mindre gode ting, jeg har oplevet her under kørslen i marken. Men vi kan lige starte med noget af det ekstremt positive. Det er det, som I nok kan høre lydniveau. Der er altså ikke ret meget støj herinde i kabinen, det må man altså bare sige. Og kabinen er fantastisk fin. Det er kun en 4-stoppet kabine. Der er et rigtig godt udsyn hele vejen rundt. Jeg kan tydeligt se, hvad der foregår her ved liften. Det er nemt at se forud af kabinen her. Det er ikke en stor forrude, men der er ligesom, der er sådan 2 små plovruder hernede i bunden, som kun lige er adskilt af en gummilist. Så har vi 2 døre i kabinen, både i højre og venstre side. Og det skyldes jo, at traktoren her, det går selv på det lidt, den kan få sine forskellige udstyrsvarianter. Og det er ikke alle, der har sådan en stor terminal her for enden af højre armlæn, og så giver det måske fin mening at have en traktor, hvor man kan gå ud i højre side også i den størrelse her. Så kabinen udsyn er super godt, og kabinen lydniveau. Der er lige nogle små ting i kabinen, sådan noget som en knage til min jakke. Når man nu skal ud her lige om lidt, så skal jeg have min jakke på, for det blæser lidt ondt, og lige med alt det kan udenfor. Og hvor hænger den, han tænker i? Ja, den ligger jo spidt her, om bag ved sædet. Og det er sådan, det er lidt irriterende, det er jo altså rart, at den lige kunne hænge herover. Det samme med en telefon ligger herover til venstre for mig, og det er også fint nok, det er også her, der er et stik til at lade telefonen, men det var bare rart, at den lagt over i højre side. Herovre i højre side var det rart nok, at det var en holder eller aflægningspas til telefonen eller noget lignende. Det er lidt træls af det herovre i venstre side, men det fungerer. Ingen tvivl om det, men ja, det var rart, at det foregik herovre i højre side. Og så lige en anden ting, nu kører vi og tager et forår her, det vil sige, at vi har mange retningsskift. Og her under testen, der har jeg utallige gange kørt og blikket til henholdsvis højre og venstre. Fordi når jeg kører traktor, så sidder jeg jo en som regel sådan her, især her i foran, og så tager jeg så min venstre hånd og flytter vendeglider, tror jeg. Men ofte, så kommer jeg til at ramme bliklyskontakten, og det er fordi den sidder nemlig her, hvor vendeglidet egentlig burde sidde her øverst, og på venstre side af rattet. Der sidder bliklyset, så sidder vendeglidet hernede under, og det kan godt være, det er en vanesag, og sådan er det som regel. Man skal altid have i mente, at når jeg tester traktor, så er det jo førstehåndsindtryk. Jeg kører samtidig en dag, samtidig en anden, samtidig 2, samtidig mere. Men ligegyldigt hvad, så er det førstehåndsindtryk. Man skal jo køre en uge, eller 2, eller 3, for man får en traktor kommer helt ind under huden på en traktor. Så det er bare førstehåndsindtryk. Men jeg må nok sige, at i de her par dage, jeg har kørt hjemmesyren, der har jeg stadig ikke vendt mig til, at vendeglidet sidder nedenunder bliklydskontakten. Kubota råder til dels bod på det ved at have retteskift over i kørehåndtaget.
Og det er så ret fint ved at trykke knap ind her bagpå, så kan jeg skifte retning på traktoren her med højre hånd. Det fungerer sådan set ganske fint, men jeg ved ikke, det var bare rart nok, at jeg kunne gøre det med venstre hånd. Når man nu er vant til at bruge venstre hånd, især hvis jeg nu kørte og lavede noget frontlæsarbejde, fordi der er nemlig en rigtig fin krydstik herovre på højre armlæn, og hvis du bruger det, så vil man bruge vendegear med venstre hånd. Det kan være, at man vender sig til det, men jeg synes, det er jo sådan noget, som bruge til de godt på det ændre. Det er jo en lille ting med en ret stor betydning. Og så er det også sådan, at nu er jeg ikke jordens højeste menneske, så jeg sidder sådan forholdsvis tæt på rattet. Når man gør det her Kubota-traktor, især når det er lidt ujævnt, som det er lige her, hvor vi tager det sidste gang i forærende, så kan mine knæ altså godt til at ramme katastrofelingen, som sidder lige her under rattet. Det sidder også lidt uhensigtsmæssigt. Den burde ikke sidde hernede, den burde blive flyttet op et andet sted, hvor det sidder lidt mere hensigtsmæssigt, så man ikke kommer til at stå sin knæ mod den i tide og utide. Det er småt til en Kubota, men det kan godt være lækkert, hvis du bliver ændret. Betjening af transmissionen fungerer lejende læs. Enten med kører pedal eller med kører håndtaget. Og lige nu, I kan se her, nu kan jeg med kørehåndtaget eller med kørepedal kan jeg gå fra stillstand til fuld fart. Og stille pedalen her, bum, så står vi stille. Og hvis jeg nu ønsker at køre med kørehåndtaget i stedet for, så presser jeg så bare lidt frem, og så overtager jeg kørslen her ved kørehåndtaget. Når vi kører havre, som man gør her, ja, så kører jeg med en cruise-hastighed, hvor jeg hverken behøver at røre ved kørehåndtaget eller kørepedalen. Og cruise-hastigheden, den stiller jeg simpelthen ved at sige, at det går sådan fra her. Hvis jeg nu siger, at jeg vil køre her, nu kører vi 7, så holder jeg simpelthen knappen ind her. Bum. Den her lyd indikerer, at nu er cruisen sat på ny hastighed. Og hvis jeg slår cruisen fra, det er traktoren, og når jeg slår til igen, så lyder der en bip, og så vil man cruisen af SAS. Det er så sin lejende let måde at indstille cruisen på, og hvis jeg nu synes, at jeg kan godt lige køre lidt stærkere, så kan jeg lige prikke håndtaget lidt frem her, og synes jeg, at den nye hastighed måske her, så kan jeg simpelthen holde cruisen knappen ind igen, og den gemmer den nye hastighed. Det er sådan set fint nok. Udfordringen er bare, at vi har kun én cruise-hastighed. Jeg gad godt, at jeg havde mulighed for 2 cruise-hastigheder, måske 3, hvis det var rigtig godt. Så havde man noget, når man kørte op og ned, og man havde også noget på forerne. Og man kan sige, det jeg godt kan lide ved Kubota, det er, at den er så enkel at have med at gøre. Og det er blandt andet en af grundene til, at der er ikke en masse komplicerede indstillinger, når man skal sætte en cruise. Men I vil se lige om lidt, at Kubota faktisk også er sådan, står med benene i hver lejr, i den enkelte lejr og den lidt mere komplicerede lejr, for man er faktisk klar til at kan opgradere den her M7'er væsentligt. Og hvis man gør det, hvis man begynder med at med ISO-cruise, tillidskort og ting og sager, så er det altså et krav, at vi har lidt flere cruise-hastigheder end bare en enkelt. Og noget andet, der er lidt farligt, det er, at nu kommer jeg til enden her, når jeg vil overtage cruisen, prøv lige at cruisen til her, så kan jeg godt tænke mig, at jeg kunne træde den kørepladen ned, den vil gå ind og overrule cruisen, det er fint nok, nu kan vi også stærkere, men også det med kørepladen, så går den tilbage til cruisen, der gad jeg godt at blive tilbage til tilstanden. Og en anden ting, nu kører vi med en 3 meter harve og har lidt nogle små foran her, så vi vender lidt skarpt, så jeg har min bremsedal låst op og bruger sidehjulsbremsen. Det vil sige, at jeg skal enten trykke cruisen af med at trykke på knappen her, eller ved at trykke på bremsepedalen. Pedalerne. Jeg skal nemlig trykke på begge to på samme tid, som jeg gør nu. Hvis jeg nu trykker på den ene bremsepedal, det er sådan, at vi kører med en 3 meter harve, så vi kan se, at det er en ret smuk foran, vi har. Så det vil sige, at jeg kører med pedalerne låst op, så jeg bruger enkeltbremsen. Men hvis jeg træder på højre bremsepedal, så sker der ingenting, og venstre,
sker der altså heller ingenting ud over at traktoren forgæves prøve at komme til de forskellige sider, modsat det jeg bremse til. Jeg synes altså, det var rart nok, at den her cruise der stod fra, når man trykkede på bremsepedalen. Bum. Lige meget om det var højre eller venstre, eller begge to. Det må Kubota godt forændre. Det er sådan nogle software-ting, kunne jeg forestille mig, som helt sikkert er til at ændre. Nå, jeg tænker, at vi bringer traktoren til standsning, så vi kan kigge lidt nærmere på detaljerne, både herinde og ude. Noget af det, jeg synes, der kendetegner Kubotaen her, det er, at det er en uhyre enkel traktor at have med at gøre. Det er også en enkel traktor at komme ind og ud af, som I kan se her. Der er 4 rigtig gode trin her til ind- og udstigning, og man løber lynhurtigt både op og ned. Og samtidig med pedalen til rattet her, ja, så gør det altså, at man lynhurtigt kommer til at sidde i en ordentlig stilling her som chauffør. Med pedalen i rattet, så kan vi både indstille længden på rattet og også hældningen på rattet her. Jeg synes dog, at når man slår rattet op her, så er det ikke fordi der bliver super meget. Nu har jeg også rykket sædet lidt langt frem godt nok, men jeg synes ikke, der så bliver super meget plads. Det var rart, at rattet kunne tippe endnu længere bagover. Men altså, at have pedalen til rattet her, det er i hvert fald absolut en stor fordel. Noget andet, jeg synes, der er en kæmpe fordel her på Kubotaen, det er hurtigheden, når vi skal afsted. I kan prøve at se her, hvis jeg nu kommer gående herudefra, sætter mig op i traktoren. Hvor mange sekunder tager det så for mig at få mig sat her? Rattet ned, kobling ned, drej nøglen. Lidt håndbremsen, løft havnen, så det giver og kører. Det tager ikke særlig lang tid. Og det er altså en fordel her på Kubota-traktoren, fordi ofte så er det sådan med moderne traktor, at fra man drejer nøglen til terminalen er startet, til vi kan køre, det tager en krig. Det gør det overhovedet ikke her på Kubotaen. Terminalen er der bare lynhurtigt, og det ser jeg altså bare som en kanon fordel, at man har en traktor, der er så nem at sætte sig op og køre. Jeg synes faktisk, det er et problem med moderne traktorer, at vi har det her tid, hvor vi sidder og venter på, at skærmen kommer i gang. Det gør bare ofte, at vi ikke får slukket traktoren, og så står den og bruger unødvendige tomgangstimer, som egentlig slet ikke er nødvendigt. Her i Kubotaen, der er vi altså lynhurtigt i gang med terminalen, og det gør bare, at man vil slukke traktoren, når man holder vasker, når man holder tanker osv. Det er et stort plus på Kubotaen. Og ja, så skal jeg lige have jakken ud, som jo ligger hernede bag ved sædet. Det er en mindre detalje at have sådan en knage til sin jakke, men hold nu op på så det vil altså bare gøre livet meget lettere. Her ved ind- og udstigningen, ja, det sidder værktøjskassen lige nøjagtigt, hvor den skal sidde. Her i værktøjskassen, der har jeg foruden mine handsker lagt Kubotas motorhjelms oplukker. Og jeg ved ikke, jeg har prøvet med kuglepind, jeg har prøvet med gaffelnøgle og lignende, men det er altså kun den her specialnøgle, der kan åbne motorhjelmen på traktoren. Jeg vil dog lige skynde mig at sige, at det ikke er hver dag, man skal have motorhjelmen åben. Når man skal kontrollere motorolie samt påfyldning, ja, så sker det lige her, uden motorhjelmen den skal åbnes. Men det er lidt et irritationsmoment, at Kubota ikke blot vælger at bruge eksempelvis tændingsnøglen til at åbne motorhjelmen med. Herovre på venstre side af motorhjelmen, ja, det sætter vi nøglen i, og motorhjelmen springer selv op. Det er sådan set en ret fin detalje. Under den orange motorhjelm, der kommer der en 6,1 liters 4-cylinder Kubota motor til syne. Den yder de her 175 hestekræfter og knap 700 Nm. Servicevalget det ligger på 500 timer. Transmission og hydraulik, ja, det er samlet her på ZF gearkassen og med et servicevalg på 1500 timer. 500 timer for motor, ja, det er jo ikke alverden, men til gengæld så kører motoren med ren SCR-teknologi. Det betyder, at vi blot skal tilsætte AdBlue. Der er altså ingen recirkulering af udstødningsgasserne eller lignende her på Kubota-motoren. Ellers her foran, ja, der sidder kølerpakken let at blæse af. Forrest der sidder luftfiltret, nem at komme til at rense og gøre rent. Men det er jo ikke hver dag, vi skal ind til vores køler. De daglige servicepunkter som kontrol af motorolie, ja, det sker altså uden vi behøver at åbne motorhjelmen. Herunder der har vi foraksen, som kommer fra Dana. Dana foraksen den har 8 smørnibler, som skal smøres for hver 100 timer. Der er nemlig affjedret foraksel på denne traktor. Herude forrest, der sidder der 2 hydrauliske stempler, og foraksen den er ophængt henne bagved, eller ja, foran motoren, afhængig af hvordan man ser det. Det giver en rigtig god affjedring. Kabinen den er luftaffjedret. Og den her hydrauliske forakselaffjedring og den luftaffjedrede kabine, ja, de snakker utrolig godt sammen, både på vej, men også her i marken. Så er der frontlift på traktoren, vi er afsted med, og som I kan se her, ja, så kan den betjenes med trykknappen her. Det er også muligt at få frontpito på traktoren. Det er der også her på testtraktoren, som vi er afsted med. Og så er det muligt at få et helikotag ført frem.
Ja, der føres faktisk 2 udtag frem, men frontliften det stiger, når det ene udtag, og så er der et tilbage. Heromme på højre side af traktoren, ja, der sidder batteri i denne kasse, hvor der er en fin oversigt over samtlige smørnibler på traktoren. Under trinbrættet, ja, der sidder luftanlægget, som forsyner kabineaffjedringen, og når vi nu også har luft på traktoren, ja, så er der naturligvis også luftbremseudtag bag på traktoren. Kapaciteten på liften her i bag på Kubota-traktoren, den er forholdsvis høj. Det ligger på over 9 ton på M7-serien. Frontliften, den tager 3400 kg. Hydraulikydelsen, den ligger på 110 liter i minuttet, og så er det muligt at få op til 6 fjernudtag. Som sagt, så har vi frontlift her på traktoren, som tager et af udtagene, ligesom udtaget foran også stiller et udtag her bagpå, og det betyder, at vi er nede på 4 udtag her bag på traktoren. Alt er sådan set i den fineste orden med udtagene, som er fint markeret op i forskellige farver. Det er også muligt med LS-udtag. Og som I kan se, så har vi også Isopo-stik ført bagud. Og den følger vi op på lige om lidt. Desuden så er der fabriksmonteret hitskrog, og det er egentlig ret interessant for en traktor i den her størrelse. Men jeg tænker, at vi går ind i kabinen, og inden vi gør det, så vil jeg lige vise, at her fra bagskærmen, ja, der sidder der faktisk knapper til at styre liften op og ned. Start og stop af P2, og så sidder der en knap til styring af det sorte hydraulikudtag her bagpå. Så fik jeg kamera og stativ samlet sammen. Så tænker jeg, at vi lige kigger nærmere på Kubotaen her indenfra. Og jeg tænker, at vi starter herovre til højre for mig. Så blæser sådan der. For her der har vi jo et spændende højre armlæn og en lige så spændende terminal for enden af højre armlæn. Både terminal og armlæn, det er sådan set ikke nyt. Det der er nyt her i den 3. generation, det er de hydrauliske funktioner her på højre armlæn. Vi kan lige starte med en gennemgang, en rundgang på højre armlæn her. Først og fremmest så har vi jo kørehåndtaget. Og her på kørehåndtaget, der har vi flere funktioner. Vi har retningsskift, som jeg bruger flittigt her i M7'eren, fordi jeg ikke helt er tilfreds med den anden løsning. Så er der lift op og ned, så har vi cruisen, og så har vi hydraulik 1 og 2 her. Og så har vi jo selve, hvad skal man sige, funktionen i transmissionen, det her med, at vi kan øge farten, og vi kan reducere farten ved at trykke joystick henholdsvis frem og tilbage her. Hernede foran kørehåndtaget, der har vi de mest flittigt brugte knapper. Det er sådan noget som firehjulstræk, det er differentialespærre, det er valg af motoromdrejninger 1 og 2, det er lås af hydraulik. Her ved siden af, der har vi potentiometer til liften i bag. Vi har også låsen af liften i bag, vi har gashåndtag, så har vi yderligere 2 klaviaturer her til hydraulik, og så har vi krydsstikket her, hvor vi også har 2 hydraulikfunktioner. Og det her, det tror jeg, der er tiltænkt til en frontlæsser, fordi ikke nok med, at vi har mulighed for at bruge 2 hydraulikudtag her, så har vi også mulighed for en 3. funktion og en 4. funktion her fra kørehåndtaget. Og så ligger det faktisk sindssygt godt i hånden, selvom jeg synes, det har lidt en sjov udformning, men når man sidder med den her, så ligger den faktisk overraskende godt i hånden. Foran den, der har vi P2 for og P2 i bag, og så har vi en række genvejsknapper til terminalen for enden af højre armlæn. Det vil sige, at næsten alle knapper er samlet her på højre armlæn, med få undtagelser. Der er faktisk 4 forskellige P2-hastigheder her på traktoren. Der er både 540, 540E, der er 1000 og 1000E. Det skiftes mekanisk her med udtagene, men til- og frakobling, ja, det foregår altså her med knapperne. Her ved siden af, der har vi den her quicksteer. Og quicksteer, det er her, hvor vi kun skal dreje en omgang på rattet, så er det fuld styrstag, når den står her på 100%. Der er også mulighed for at sætte den i 60, 30, og så står det helt fra. Den her løsning på quicksteer, det er sådan lidt, jeg er så fræk at sige, et plaster på såret. For har man først prøvet Kubotas B-Speed, altså det her, hvor den automatisk kobler det inderste hjul op, når du drejer rundt, det fungerer vanvittigt godt. Så er det her altså sådan lidt, ja, det er også okay, men det andet, det er bare bedre. Jeg synes faktisk, når jeg har kørt med M7'en her de her par dage, jeg synes, at den har ikke haft super god vinderradius. Det kan godt være, det er fordi, jeg har vendt mig lidt til M6'eren, som virkelig drejer rundt på en tallerken på grund af det her B-Speed. Det kan sagtens være det derfor. Og det her, det har jeg faktisk slet ikke brugt, og det har jeg ikke, fordi at knappen sidder helt herovre. Det er vanligt, hvis knappen sidder her. Og så siger du nok, at du kan lægge ind i forholdsautomatik. Det kan man nemlig. Den tager vi lige om lidt. Her bagved, der sidder der nemlig knapper til forakselafføring, hydraulisk affjedring, du kan stille. Det er sådan, når du kører med den, så går den automatisk ned i 50%. Det er sådan, at man kan stå det helt fra. Når du kommer over 20 km/t, så står det automatisk til. Her bagved, der har vi knap til autostyring. Herover der har vi radio, og så har vi klimaanlæg til siden her under. Der sidder der også knapper her foran rattet. Det er til lys. Her der sidder arbejdslys og rotorblink. Og så sidder der også en lille terminal herinde i rattet. Og det er selvfølgelig fordi, at i nogle modeller, ja, der får man ikke den her store monitor med, og så styrer vi simpelthen traktorens funktion herindefra. Man kan sige her, at vi har en stor terminal, så er det lidt ligegyldigt. Det er fint nok, der er klokkeslæt og kilometer-timer, så når vi hurtigt kan overskue hen i skærmen. Men det fylder altså en del her foran rattet. Men jeg tænker, i den her størrelse traktor, vi er stadig med
så kan man ikke forlange, at det skal fylde mindre. Jeg synes faktisk, det er ganske fint. Så har vi jo så terminalen for enden af højre armlæn. Og nu vil jeg lige advare på forhånd, at hvis I synes, I kan se mig, jeg ved ikke, om det er farligt at sige, nu kan jeg nok ikke se andet, men hvis I synes, I kan se kameraet, jeg sidder og filmer ind igennem skærmen, så er den altså god nok. Det er et af minuserne ved skærmen, der er et ekstremt god genskin fra, eller dårlig genskin. Man kan i hvert fald se sig selv. Det er som at sidde med et spejl herovre for enden af højre armlæn. Det er lidt irriterende. I må prøve at se, om I kan distrahere fra den. Jeg synes, det er lidt svært at undgå. Det er jo sådan, at man kan få 2 forskellige K-monitor, som det hedder. Det her det er 12'eren, det er en 12-tommer skærm. Og hvis I nu synes, det minder lidt om den, I har på jeres Kværnland-maskine, så er den god nok. Det er nøjagtigt samme terminal. Og så tænker jeg, hvordan kan det være, at Kubota bruger Kværnlands terminal? Ja, det gør de jo, fordi i 2012, det er jo snart 12 år siden, der købte Kubota Kværnland. Så det er derfor, at det er Kværnlands skærm, der har fundet vej her til Kubota-traktoren. En rigtig god detalje på skærmen, det er, når det bliver mørkt, og man skal skrue lys ned i skærmen. Det kan man selvfølgelig godt gå ind og gøre herinde i indstillinger. Men man kan faktisk også trykke her på siden, og så slukker skærmen fuldstændig. I går aftes, da jeg kørte og harvede, der slukkede jeg faktisk skærmen på et tidspunkt, fordi jeg har ikke rigtig noget at bruge terminalen til, når jeg kører harve. Og når det er mørkt, og arbejdslyset er tændt, så er det faktisk ganske fint, at man simpelthen kan slukke helt for skærmen. Og det synes jeg faktisk er en rigtig fin detalje, at man bare lige hurtigt kan trykke på knappen her, og så kan man gøre den sort. Selve opbygningen i terminalen er delt op i 3 vinduer herude i siden, som er overvågningsvinduer, og et stort vindue hen i midten, som er justering eller redigeringsvindue. Det er sådan, at de forskellige funktioner sidder heroppe i toppen og hernede i bunden. Det vil sige, at hvis jeg nu ønsker, at det er vores hydraulik, vi skal arbejde med, så trykker vi på hydraulik her, og så trykker vi den op i midterskærmen. Så forsvinder den herover for overvågningsskærmen. Hvis jeg gerne vil kontrollere hydraulik, så trykker jeg bare hydraulik og sætter den herover. De herovre, dem kan vi ikke gå ind og indstille ved, det kan vi kun herinde. Eksempelvis vores hydraulik, så kan vi gå ind og sige, I kan se udtag nummer 6 har jeg låst. Og det har jeg, fordi det er der, vi har frontklodsen til at sidde i, så jeg kommer til at køre den op i motorhjelmen. I kan se her, så kan vi gå ind på 6'eren. Nu låste vi den så op jo. Sådan der, vi går ind på 6'eren, her kan vi også låse den op og i. Her kan vi sætte prioritering, vi kan sætte timer, vi kan sætte flow i de forskellige retninger. Det fungerer sådan set ganske fint. Når der skal stilles på hydraulikudtagene eller deres placeringer, så trykker man hernede i armlænet og låser alle udtagene. Sådan der, så bliver blyanten nemlig synlig. Og her, der kan vi se her, der kan vi bytte rundt på de forskellige udtag. Her kan vi sætte etteren ned på 4'eren, og nu kommer blå herned, eller den brune ned på 6'eren. Sådan der. På den måde, så kan vi simpelthen bytte rundt på de enkelte udtag her på armlænet, og selv bestemme, hvordan placeringen den skal være. Hvis vi eksempelvis klikker på vores motor og transmission og kaster den her op, så vil jeg lige prøve at vise en række indstillinger, der er herinde i transmissionsmenuen. Her der kan vi eksempelvis indstille vores drop i procent, det vil sige, hvornår transmissionen skal ændre udveksling afhængig af, når motoren bliver belastet. Hernede under, der har vi mulighed for at stille vores aggressivitet. Og som vi se her, så er der, altså normalvis på andre traktorfabrikanter, så er der måske 3, måske 4, 6 forskellige indstillingsmuligheder her. Der er altså et hav af indstillingsmuligheder for at stille aggressiviteten. Den her nede, det er vores max vandring her, når vi kører i skildpadde-mode. Der er jo sådan hernede, der har vi kontakt til hare og skildpadde, og det er sådan set ikke skift i transmission, altså mellem områder. Nej, det er simpelthen bare vandring af vores pedal. Det synes jeg faktisk er fint, at der er de her muligheder for at stille transmissionen på de her forholdsvis mange måder. Så er der også mulighed for at sætte kameraindgang heroppe i terminalen, hvis man ønsker det. Det kunne selvfølgelig være det med overvågning her ved siden, så har vi kamera der. Det kan også være isobus, man ønsker. Og så er det sådan, at Kubota ejer Kværnland, så der er faktisk sådan nogle forberedte maskiner her i terminalen. Eksempelvis gødningssprederen. Så når man plukker Kubota gødningssprederen i, så kommer den automatisk op i skærmen her. Og så har vi jo forholdsoptikken hernede i bunden. Noget af det, jeg synes, der er fint med forholdsoptikken, det er, at man her med 1 og 2 kan stille 2 forskellige forholdsoptikker. I den ene ende af marken og i den anden ende af marken. Det er ikke sikkert, at lige for, at det kan være de skrå eller noget lignende. Så kan man lave 2 forskellige forholdsoptikker. Udfordringen er bare, når de skal laves, for de skal nemlig optages. Og det her, jeg synes, man har prøvet det så tit. Det går altid galt, når du skal køre en forholdsoptik og optage den. Når man har optaget den, så kan man efterfølgende redigere den. Så det man kan gøre, det er jo, at hvis man kører med, nu er det ikke det bedste eksempel, men hvis vi kører med rotor og såsæt eller noget lignende, hvor vi både har frontlifter, vi har markører, og vi har P2, der skal stoppes osv., så kan man jo optage det så nogenlunde, og så kan man redigere det til. Men Kubota, det var ønskeligt, at man kunne gøre det her i maskinhuset, inden man kører i marken. Især når vi kigger på de her muligheder, der er i skærmen for isobus og lignende. Man kan jo pludselig gøre den her enkelte traktor langt mere kompleks. Og skal man til at køre med forskellige isobusmaskiner og lignende, så synes jeg altså, at den her isobus, eller forholdsautomatik, så skal den altså forfines en smule, så man kan få det maksimalt ud af traktoren. For det får man altså ikke, når det skal optages. Og der er helt sikkert nogen derude, der tænker, det er ikke noget problem at optage. Jo, det er et kæmpe problem. Det skal optages, det skal kodes på forhånd. Så er det godt, når man kommer i marken, man opdager, at tingene skal ændres. Men optage det i marken, glem det. Så Kubota, det kan godt være, at det skal ændres.
Men når det er sagt, så er det en kanonfin skærm, Kubota har her. Det er en enkel skærm, den er let at finde ud af, det er nemt at se, hvad der sker, når man trykker de forskellige knapper. Det er sådan, at inden jeg tester en traktor, så får jeg en udførlig gennemgang af traktoren A til Z fra importøren eller producenten. Og jeg har aldrig prøvet, hvor jeg sidder her, jeg plejer så, at jeg sidder på kassersædet, så sidder der en produktspecialist her og gennemgår alle funktioner. Jeg har aldrig prøvet at sidde ved siden af, og så ikke skrive notater ned. Det gjorde jeg ikke den her gang. Det er jo ikke nødvendigt. Det gav simpelthen sig selv. Den er så logisk bygget op, den skærm her, at det næsten gør ondt. Og der er den på den ene side, og på den anden side, så kan du godt gøre den kompliceret ved at få ISOBUS funktioner og lignende flyttet her ind i skærmen. Så jeg synes virkelig, til trods for, at der er et ustyrligt træls genskin, jeg ved ikke om, det kan godt være, det kun det, når man skal tage billeder og video, at det er træls. Udover det, så synes jeg faktisk, at det er lykkedes Kubota rigtig godt med den her terminal. Det må jeg sige. Så er det på tide at lave en konklusion over Kubota M7. Efter at have været i selskab med topmodellen i Kubota M7-serien her i et par dage, så må jeg sige, at selvfølgelig er der nogle ting, der er knap så gode, men der er faktisk også nogle ting, der er rigtig gode her ved traktoren. Og jeg er faktisk blevet overrasket over, hvad Kubota de formår her i det trinløse segment. De har nemlig først og fremmest en traktor, der er utrolig let at gå til, og utrolig let at få til at køre. Og det er nok det største plus her ved traktoren, det er altså, at vi i Kubota M7 har en traktor, som alle kan sætte op og køre, også selvom den har trinløs transmission. Og det er faktisk rigtig let at gå ind og foretage nogle justeringer på den trinløse transmission. Desuden så er traktoren ret let at gøre endnu mere kompliceret med den her terminal, som i forvejen allerede har lagt nogle ISOBUS-funktioner ind, hvis vi kobler nogle Kubota-redskaber på traktoren. Der er selvfølgelig også nogle knap så gode ting, det skal der være, når vi tester traktor, og et overblik over alle plusser og minuser, ja, det får I i oversigten lige her. Og så har vi de her komforttal for traktoren, som jeg altid plejer at liste op, når vi er i marken med testtraktoren. Det er størrelse på brændstoftank, liggeydelse, plads i kabinen, og de tal de kommer her. Og mens I læser dem, ja, så kan jeg jo passende gå videre med det afsluttende punkt på dagsordenen, når vi tester traktor, prisen. For det er helt sikkert, at det er den, I sidder og venter på, for hvad koster sådan en M7 her fra Kubota? Det er sådan, at Kubota M7 standardtraktor, den begynder i cirka 1,1 million. Det giver lidt over 6.000 kroner per hestekraft. Traktoren vi er stadig med, den har ekstra udstyr for lidt over 0,5 million, så det gør, at traktoren den ender i 1,6 millioner kroner listeprismæssigt. Og hvad er det så for en udstyr, tænker du? Jo, der er den affjedrede foraksel, der er frontlift, der er frontbeton, og så er der en række funktioner, der gør, at vi ender i den her pris. Og det man lige skal med her, ja, det er, at traktoren i princippet ikke mangler noget, og så alligevel. For den mangler faktisk autostyring. Kubota i Danmark, de har sagt, at mens man koncentrerer sig om traktordelen, som Kubota gør, ja, så er der andre, der tager sig af autostyringsdelen. Traktoren den er forberedt for autostyring, og kunden han kan dermed selv bestemme, hvilket anlæg eller mærke, der skal køres med. Og det giver egentlig ret god mening.